Først tager vi nemlig på modeudstilling på Herning Museum of Contemporary Art, også kendt som HART. Museet er en del af en trend. Mode har fundet vej til både The Metropolitan Museum of Art i New York og The Barbican Center i London, og også Statens Museum for Kunst har herhjemme udstillet kjoler af Erik Mortensen og Balmain. HART har fokuseret på, hvordan modens topdesignere samtidig forsøger at gøre oprør mod selve modebegrebet. Clash, modstand i moden, består af danske og udenlandske designeres kreationer, der alle rummer en form for modstand. Nogle lader deres designs bryde med samfundets normer, mens andre vender oprøret mod branchen selv. Det første af udstillingens 4 temaer er ansigtsløshed, hvor kreationernes ansigter er kamufleret. Som en kommentar til samfundets styrkelse af individet, skjuler den hollandske duo Victor & Rolf ansigtet bag en blankpoleret hjelm, mens Picho Kajberg har indhyllet den øverste del af kroppen i hvide fjer. Rammerne for mandemoden er blevet løsere. Under temaet maskulinitet viser Craig Greens blåmønstrede nederdel, at manden ikke skal lade sig begrænse af sit køn. Bevæger man sig videre i udstillingen, møder man den voluminøse Vivienne Westwood-kjole, der er en central del af temaet aktivisme. Westwood forholder sig politisk til modebranchen og ønsker, at branchen skal fokusere mere på bæredygtighed. Modedesign har altid været tæt forbundet med menneskekroppen, og netop forholdet mellem krop og mode ser udstillingens 4. tema, kroppe, på. Walter van Beirendonck har pustet kroppen op i voldsomme proportioner, mens Comme des Garçons forvrider det gængse kropsideal ved at indarbejde puder i kjoledesignet. Spørgsmålet er, hvor begynder kjolen, og hvor ender kroppen? Benjamin Koppel, jeg er jo nødt til at spørge dig først, hvor intens du følger modens udviklinger sådan til daglig, sidste skrig fra Paris og Milano og New York. På billedet, man ser, hvordan. Altså, jeg kunne godt finde på en søndag formiddag og iføre mig min egyptiske jalabia, som er en kjole til min børns store fortrydelse, så gå ud på gaden og tage imod posten. Så det der med forfængelighed, mode, æstetik, det er sgu ikke noget, jeg går ret meget op i. Hvad synes du så om at se moden præsenteret her? Det er jo simpelthen spidsenklasse haute couture på et Jamen altså, jeg synes jo, at for det første synes jeg, det er dejligt at komme over på HART. Jeg synes, det er et dejligt kunstmuseum, dejlige lokaler, dejligt sted. Og så havde jeg det egentlig ret sjovt med at gå rundt og se de her mange forskellige mærkelige kostymer og masker. Men jeg skal grave lidt dybt efter at finde de her spørgsmål om bæredygtighed og mellemmenneskelighed, fordi der mangler nogle historier og nogle mennesker for mig til, at det bliver kunst. Derfor synes jeg, det også var skønt, at der var Svend V. Hansen ved siden af, fordi der er der mennesker for alle pengene. Nå, okay. Caroline Henderson, man kan jo simpelthen se på dig, både i din optræden her, men også i dine musikvideoer, på dine forestillinger. Du er nok noget mere modebevidst end Jamen, jeg tænker bare, hvis du har en egyptisk kjole derhjemme, hvorfor har du taget det her på så? Altså, det blev lidt koldt i bussen. For at springe ud, når du har sådan noget tøj. Men Caroline, hvad synes du om at se den her samling af haute couture? Jeg synes, det er pragtfuldt. Jeg synes, det var en meget, meget fin udstilling. Meget spændende også. Hvad kunne du lide ved den? Jamen, jeg kunne lide også det, at man har fået nogle nye unge designere til at vise moden på en ny måde. Men jeg synes også, at det var meget spændende, ligesom hele den her leg med identiteter. Både de store, fantastiske designer, der er, dem man kender, men også at de sådan har ramset det lidt op, og så helt hen til normcore, som er jo det nye, kan man sige, er normalitet og hardcore, og det begreb, at man er helt normal, man går imod moden. Men altså det er normcore er at gå i almindeligt tøj, som ikke er mærkevaretøj. En mode, kan man sige. Ja, du er faktisk normcore. Ja, Benjamin er normcore, så nu har du fået en... Du er faktisk den hotteste af os. Nu har du fået en etikette. Lilian Munch Røssing, lad mig høre en gang. Altså nu kommer du ind på et kunstmuseum og ser, at du er jo meget modebevidst, selvom man kan jo se, at du fører sådan lidt, hvad skal vi kalde det, vintage, hippie, bohème, punk-agtig stil, ikke? Med et hundehalsbånd og mange andre ting. Så du har jo ikke taget afstand fra mode, du vælger bare noget genbrugsmode og giver det et twist. Du har et æstetisk blik. Så hvad tænker du, når du kommer ind og ser disse ting på et kunstmuseum? Jamen, jeg synes faktisk, det var en rigtig fin udstilling. Jeg tror, jeg tænkte først, så tænkte jeg, jamen altså, mode og modestand, det er jo sådan, at modstanden altid bliver opslugt af moden, anti-mode bliver ny mode, men det har udstillingen også taget højde for. Det handler den første lille filosofiske tekst om, så det ved den udmærket godt. Og jeg tror måske frem for oplevelsen af, at mode kan være modstand, det
formidlede den sådan set meget godt, så fik jeg den her oplevelse af, at mode kan faktisk være kunst. Og den oplevelse fik jeg nok snart, altså allermest i kraft af de unge danske designere, eller designelever faktisk, designskoleelever, der havde lavet nogle værker, som jeg opfattede som kunstværker. Og der skal vi måske lige forklare, at de har jo simpelthen gjort det i den sidste del af udstillingen. Der har de 2 kuratorer for udstillingen været rundt på de danske designskoler og har simpelthen udvalgt, jeg tror det er 4 eller 6 unge danske designere. Vi kan prøve at se et enkelt klip af det her. Ja. Det er så en kjole, som en, der hedder Rikke Frausi har lavet, og det er et stykke stof, som hun har brugt cirka 200 timer på at væve, hedder sådan noget, i forskellige materialer. Og så har hun faktisk begravet det i et vist antal dage eller uger i jorden, så det er blevet sådan lidt dilapideret. Det er simpelthen i færd med at falde fra hinanden. Ja. Hvad tænkte du, da du så det? Jeg var dybt fascineret, og det er noget med, at hun har brugt 200 timer på at væve dette stykke stof af meget fine, kostbare materialer. Der er mink, der er kobbertråd i. Det er utrolig smukt, og så har hun altså udsat det for den her kontrollerede forrådnelse, så nu ligner det sådan næsten et oldtidsfund, sådan lidt ægtved-pigedragt. Og jeg kan godt se, at der er et budskab om alt det der håndens arbejde, der er lagt i, og som er en kommentar til, hvad skal man sige, sweatshop, produceret, underbetalt osv. arbejdskraft, at vi tænker over det her tøj som noget, der ligger en masse arbejde i. Men jeg synes også, ud over det politiske budskab, så synes jeg simpelthen, det er poesi. Det der stykke tekstil, der hænger der, næsten bliver en levende krop, der har været igennem en form for organisk forrådnelsesproces. Det var et af de der værker, hvor jeg tænkte, om det er faktisk, der er samme grad af, hvad skal man sige, refleksion og poesi, som der er i et kunstværk. Okay, Benjamin, hvis vi kigger på nogle flere billeder fra udstillingen, så prøv at fortælle mig lidt, altså, hvad går der igennem hovedet på dig, når du ser sådan forskellige værker på den her udstilling? Altså, jeg tænker jo netop meget på, som du også taler om, modernitet og det moderne, moden og netop antimoden og hele den der cyklus, der jo bare kører. Og hvis man så skal tænke det politiske ind i, så bliver det jo netop, at higen efter at være med på moden, med på det moderne, er jo noget, der gennemsyrer vores særlige vestlige samfund og har enormt mange omkostninger til på tøjfabrikker, der styrter sammen i Bangladesh osv. Og hvis man går ind i de der tankerækker, så synes jeg, at man kan få enormt meget ud af udstillingen, som i øvrigt også er visuelt enormt flot sat op. Men Caroline, når man ser disse ting, så tænker jeg jo, at de kommunikerer vel ikke meget mere, end at de har taget utrolig lang tid at lave. Der er utrolig meget håndarbejde i. Alle disse ting, som er udstillet, er jo unika. Ja, det er rigtigt, men altså, jeg synes, at det er en spændende udstilling på den måde, at netop det der med, at hvis vi kigger på de sidste 100 år, har mandemoden måske ikke forandret sig så meget, ikke, i forhold til, at mænd så kunne gå med højhælesko og pyntede sig mere i gamle dage. Men altså, hvad der sker i mode nu, og den her leg med identitet. Og lidt ligesom med musik, som vi kan i dag. Altså, vi sampler, og vi mixer, og vi tager, og så bliver det til noget helt tredje. Det synes jeg, den her udstilling viser rigtig godt. Og der har vi så Vivienne Westwood. Men må det ikke være mig til at spørge, altså, kan Vivienne Westwood, som har lavet den her kjole, altså, får hun sagt noget om, at vi skal passe lidt bedre på vores jordklode ved at lave sådan en stor, voldsom kjole her i grønne farver, som er lidt håndmalet? Altså, kan den sige noget, sådan en kjole her? Det er måske ikke heller altså hendes opgave, men altså, hvad skal jeg sige, Vivienne Westwood er jo en skøn designer, som er punkens moder, som virkelig også har arbejdet med genbrugsmaterialer, og virkelig sådan, er sådan på tværs, og er virkelig sådan en provokatør i modebranchen. Ikke? Okay, det kan man i hvert fald se. Det er de unge danske, synes jeg faktisk. Det synes det er den udstilling, ja. Clash, modstand i moden er udstillet på Hart i Herning frem til den 2. februar næste år.